så bro? Jeg har en ven, der kan cooke de ondeste beats for dig. Seriøst? Ja. Ej, hook up. Ja, okay. Fuck bro. Jeg kommer til at fortælle dig bare en gang shit, at du kunne cooke de hårdeste beats, man. Du ved, jeg kan finde ud af at producere. Ja bro, bare du lærer det på en dag. Det skal nok gå. Jamen, det er så, at du skal produce alle mine beats. Jo, hvis du ikke har mindst et beat færdigt i morgen, så går goons efter dig. Wallah, jeg svømmer. Ses. Ja, jeg lover. Oh yeah. Ej, jeg kan slet ikke finde ud af det her. Jeg hører, du har brug for hjælp til at cook beats. Ja, jeg har mega meget brug for hjælp. Jeg kan slet ikke finde ud af at lave beats. For at gavne dine ører, skal du først miste dit syn. Det er mega magisk troldmandsbeat, det her. Hvad så? Jo, det beat, det kukker rimelig hårdt. Nu skal du med på sådan en Young Siltor. Ja, så skaff nogle gardos og sådan noget. Ej, jeg kan slet ikke finde ud af det. Jeg har brug for den magiske beats, troldmand. Nej, er du her igen? Jeg skal nok cooke for dig den her gang. Men så om et år skal du afsløre, det er mig, der har produceret alle dine beats. Det lover jeg. Det her, det kommer Young Sil helt klart til at elske. Det er mega magisk og funky, det her. Det var en sygt dårlig for det her. Du er bedst i producerbranchen, ja. Jamen, jeg har lavet alle beatsene helt selv også. Jamen, du er så varm, mand. Jeg har slet ikke haft nogen til at hjælpe mig med dem. Ja, ved til næste album, bro. Ja, men ses. Ses, bro. Og al min money og min fame, det er helt insane. Nej, ikke nu! Kan du huske dit løfte? Nej, jeg er slet ikke klar på det endnu. Jeg er på mit højdepunkt. Jeg kan lave en aftale med dig. Hvis du kan lave et beat på 24 timer og vise det for Young Sil, kan du få lov til at beholde din fame. Hvad synes du, Young Sil? Jo, bro, lad mig være ærlig. Bedste beat, du kunne gøre til videre. Det er helt ærligt. Allah. Nej, det måtte ikke ske. Ved du hvad? Jeg tror faktisk bare beatsene var de venner, vi lavede på vejen. 100 Allah.